Godmorgen, Martha. Det er Mathias. Du får lige dine briller her, Martha. Er det i orden, jeg giver dem på? Ja, værsgo. Tak. Det kom. Har du sovet godt? Ja, det har jeg. Prøv at tage skeen, Danny. Bare gør det stille og roligt. Og så giver jeg slip, og så har du den, Danny. Ja, ja. Det er super fint. Jeg hjælper dig lige tilbage igen her med skeen. Åh, træk det altså med mig, Maja. Der har vi Oliver og Emma. Nå, ja.